Det bliver nu op til landsretten at tage stilling til, om to læger fra Svendborg Sygehus kan dømmes for at have udvist forsømmelse og skødesløshed i behandlingen af en patient, der afgik ved døden, fordi hans sukkersyge ikke blev håndteret korrekt. De to læger på henholdsvis 39 og 54 år blev i sidste måned frifundet ved retten i Svendborg, men nu har anklagemyndigheden anket sagen, fortæller Fyns Amtsavis. Retten i Svendborg fandt det ikke bevist, at de to læger havde handlet i strid med autorisationsloven, men anklagemyndigheden, der vil have lægerne idømt en bødestraf, mener, at der er grundlag for at få sagen prøvet ved landsretten. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.